Goddag. Velkommen så langt. Det blæser noget, men fuglene synger altså. Det er forår. Der er stadigvæk klamt og koldt. Men jeg har altså fået ryddet lidt mere i bedene. Og så er det i dag, jeg skal ind og have forklaret lidt mere om den her tagrende. Hvordan går det egentlig med de ærter? Men inden vi kommer ned i drivhuset, der skal vi faktisk lige hjem til parcelhuset. Vi skal hjem og se, hvordan det er gået med at få de der frø sået, som jeg fik sorteret i sidste uge. Så hæng lige på. Ses om lidt. Velkommen til mit parcelhus. Så er frøene fremme. Bag på poserne er der mange gode informationer. Her kan man for eksempel se, de her de kan sås fra februar. Så frem med bakken. Et label i. Og her kommer så det første top tip hjemme fra parcelhuset. Sådan nogle små frø, de er så fedtlige og kan være svære at styre. Hvis man er lidt fummelfingret som mig, så kan en helt almindelig blyant være en god idé. Lige gør den lidt våd ud i spidsen, så klæber frøet simpelthen fast til den. Så kan man lige så forsigtigt nappe et frø af gangen og putte ned i sin muld. Jeg prøver lige at vise her, om du kan se. Der kan man se det. Der kan man se, hvordan den lige har fanget et enkelt frø. Og så er det bare med at få den fyret af. Hvad det virker lidt nærigt, at jeg bare putter et frø i ad gangen, men frø er faktisk dyre. Og der er jo heller ikke nogen grund til at komme mere end et frø i, hvis man har en formodning om, at de er gode i spireevnen. Så skal man jo alligevel til at luge et af dem væk. Så altså et frø ned i hver af de små huller her i spirebarken. Så nu har jeg en fin lille række med plaisir. Så lister man lige frøene tilbage i deres lille pose og tager fat på næste pose. Her kan du se, det er sådan gamle frø. Så derfor så sætter jeg 2 frø ned i hver lille lomme her. Så må vi se, om de spirer. Dem kan jeg lidt nemmere få fat i, så dem tager jeg lige med pølsefingrene. Ned med 2 frø i hver lille muldlomme. Og så har jeg snart en række med radicchiosalat. Så er der frø i alle de små huller af den her vældig fine spirebakke. Og så for nogle år siden, hvor jeg havde sådan lidt købomani, der købte jeg et eller andet mærkeligt produkt ude i IKEA, man sådan skulle kunne drysse ovenpå. Nu har jeg faktisk glemt, at jeg havde det. Nu har jeg fået ryddet op og fundet posen, så nu prøver jeg lige. Jeg fikserer det lige med min lille lækre sprayflaske med noget vand. Det kan man jo også bare lade være. Og så vander jeg ned i bunden af den her bakke. Det blev lidt voldsomt her i det første, så nu må vi se, om der er frø i den. Et låg på. Og så skal den her fine bakke altså bare op og stå varmt i en vindueskarm, måske oven på min lille varmeplade. Men ærterne, hørte jeg. På utallige opfordringer omkring de ærter. Det er så løgn. Der er faktisk 2, der har mindet mig om, at jeg skulle lige give en forklaring. De er jo spirede, som du kan se. Og når de er spiret godt og grundigt, sådan virkelig har sig et godt fast rodnet hele vejen hen, så er det altså meningen, at de skal slides direkte ud i bedet. Altså det bed, som jeg klargjorde derude forleden dag. Ellers lille rundtur i driveren. Kaffen står klar. Men hvis vi lige skal tage en svingtur på hylden her, så er der faktisk stadigvæk gang i mine margaritter her. Herover har jeg 2 bakker med morgenfruer. Det er stærkt overflødigt at forspire sine morgenfruer. Det er simpelthen bare fordi, at de her, de skal sendes til henholdsvis Østerbro og Amager. Og så er det meget smart lige at have dem i sådan nogle bakker. Så har jeg snuppet et par jordbærplanter op. Der var nogle stiklinge, der jeg ryddede op i mit jordbed. Så de står lige her og venter. Hernede, der står min digitalis fra et par afsnit tilbage, plus en ekstra, jeg fandt. De har altså god grokræft. Og så er det hvidløgene, kendt fra tv. De er blevet meget flotte. Hernede har jeg lige et lille eksperiment. Det var det punkterede græskar fra forrige afsnit. Der tog jeg altså lige nogle frø og lagde op her. Det kan jo være, at jeg skal overveje at sætte en Crown Prince Pumpkin en gang mere. Men nu, så er det kaffetid.